Er du på vej i havnen? Ja. Så kom afsted. Nu har det gået 4 sekunder. Er vi på vej i havnen, eller hvad? Solen er skarp. Jeg er på vej i havnen. Du vil simpelthen tage den over Seaman, som sidder lige derovre. Og over havnen og svømme over til broen. Er det det, du vil? Ja. Gør du det nu? Ja. Har du alt op ad lommen, altså noget? Pung og alt sådan noget? Mose. Prøv lige 2 sekunder. Prøv lige at kigge den anden vej, ikke også? Så får du chok af helvede, det om lidt. Men det ved jeg ikke. Ind på lokum og ryge fed. Prøv lige at blive siddende. Ning, han hopper lige over dig for at hoppe i havnen. Pas på nu! Han gjorde det kraftedeme, mand. Ning, hvor er du henne? Der var han. Mega fedt! Du er med nu! Ning, du er i live! Slap sgu da, du er ikke ude som 100 meter rekord, vel? Lidt længere nu. Og så du skal op, mand. Jeg skal op nu. Ja, kom her, mand. Ja, skal have en hånd, eller hvad? Jeg kan komme op. Jo, her en hånd. Vågn. Her, tag en hånd. 2 sekunder. Hvor satan, mand. Ning, jeg har det hele på video. Fuck, du gjorde det bare dit våde svin. Hey, hvordan har man efter sådan en tur i havnen, hva'? Det er fucking sindssygt, hva'? Du har haft din telefon heroppe. Ning, det var ikke meningen, du skulle se det, Søge. Må jeg ikke det, hvor det var meningen, du havde fået et kæmpe chok, da han overhalte dig. Da han kom flyvende over hovedet på dig, så skulle der bare have fået en ondeste chok. Der fik jeg... Ja, der havde jeg regnet nu. Freak.com. Ja. Fem ikke ret ved at hoppe i havnen. Nej, det havde du ikke. Jeg troede, det stoppede eller et eller andet. Lad det for helvede, der hoppe. For helvede, min. Var jeg ikke over dig? Jo. Det tog lang tid før, du kom op til overfladen igen. Jeg kan godt sige øjne. Åbne øjne, der var helt grønt. Så bare, fuck, at det går galt. Nu dør jeg. Så er du døden i øjnene, ikke? Helt seriøst, så er du døden i øjnene på et eller andet tidspunkt. Nej. Du er så grineren, du er. Du er så den sjoveste at være i byen. Nej, han er bare fugl. Hvad var det? Det var fedt. Det var fedt. Vildere. Vildere hurtigere og mere kriminelt. Det er ikke kriminelt, det var bare vildt hurtigt. Hvor er det sådan en trøj? Du er så sindssyg. Du står og drøber på dine fødder. Nå ja, okay. Så skal de have med strømper, men der er huller i, man. Fuck, han var tungen hive op. Det er godt.